Det er tirsdag den 19. august. Folketingets Miljøudvalg er på besøg hos Air Transport Wing Aalborg. Besøget er en del af en ekspeditionstur rundt til Danmarks miljøovervågning. Det er vigtigt, at de kommer og ser, hvad os, der udøver havmiljøovervågning, hvad vi laver. Så når de tager beslutninger om, vi skal gå den ene eller den anden vej, eksempelvis om vi skal udlicitere den her opgave, at de så har helt styr på, hvad vi laver og hvad vi kan. Udover snacks og briefing på jorden, får politikerne en tur med et Challenger-fly, så de selv kan opleve miljøovervågning i lufthøjde. Vi laver en del af en havmiljøflyvning, som går hen til der, hvor man ser, at der er noget olie på en overflade. Tilbage på jorden er der tilfredshed i politikerflokken. Vi har også et indtryk af, ikke kun nu når man flyver, hvad der foregår på miljøovervågning, men at hvis man flyver, og man ser et skib, der er i nød eller noget, jamen så er der nogle ting, som man egentlig også tager sig af, selvom man egentlig er på en anden mission. Flyenes hjælp til redningsmissioner, de såkaldte SAR-missioner, får også en hel del opmærksomhed. På vores havmiljømissioner vil vi altid have en ekstra, det vi kalder populært et dropdinky. Den har vi mulighed for at kaste ud af bagagedøren bagerst i flyet, hvis der er behov for det, altså en nødstat har behov for det på vandet. Der er nogle ture i fitness bagefter. Jeg kan se, jeg skal... Er der det? Ja. Vi skal ikke mere spise i dag nu. Efter besøget på flyvestation Aalborg går turen videre til Frederikshavn, hvor Miljøudvalget skal samle olie op med søværnet.